Vi laver lige den her video så kort som overhovedet muligt, fordi det, det dybest set bare handler om, det er, jeg vender lige kameraet, at det er blevet tid til at vande baner. Hvis man ikke vander banerne i den her tid, jamen så forsvinder al vores grus. Og nu vil jeg lige vise, hvordan man gør. Når I er færdige med at spille, så går I op til den her lille kasse, hvor der er en hane, som svarer til hver bane. Og hvis jeg for eksempel åbner for den her hane, ned med den sådan der, så starter vandingen herinde på bane 1. Og bare lad den stå i 2 minutter, så er det sådan set nok, så er banen vandet. Og så har vi bane 2 og bane 3 og bane 4 dernede af. En vigtig pointe det er, at vandingsanlægget kan kun vande én bane ad gangen. Og en anden ting, som man måske lige skal sige, det er, at dyserne de driller af og til. Og hvis I opdager, at en af dyserne ikke virker, så giv lige en af os fra bestyrelsen besked. Så får vi det fikset. Og fik jeg sagt, at 2 minutter, det er sådan set nok. Og hvor tit skal man gøre det? Jamen altså i den her tid, medmindre det har været en regnvejrsdag, så er det egentlig god stil at gøre det efter hver kamp. 2 minutter. Det er sådan, vi bevarer gruset på vores baner. Tak skal I have. Hej.